har sagt. Gå ind og få Mads til Olsen. Kæft, mand, jeg gider simpelthen. Mads! Nu holder du kraftedeme med kæft derinde, men jeg orker det ikke, mand. Hvad fanden er det i helvede, du laver, knæk? Så hold dog for fanden. John! Hvad fanden laver du, Mads? Hold kæft, blev der sagt. Mads! Kom her, Marianne. Hold Jeg skal kæft! tage ned, mand. John! Jeg gider ikke. Jeg holder der, mand. Du lader dig bedre, mand. Du får kraftedeme med ind på snotten. For helvede! Hold kæft, blev der sagt. Kan du for fanden ikke forstå det, mand? Hvad glor du på? Han skulle nok lade her være der, hva'? Forskellen på dig og en rigtig mand. Marianne! Marianne, for fanden, hvor er mine sokker? Hvor fanden har du gjort af mine sokker, mand? Kraft, spank med, mand. Der er aldrig noget på sin plads her derude. Nej, men så tænk dig om, hvor lagde du dem, mand? Nu er det jo ikke mig. Stop. Hvad så? Hvad så? Hvad så? Skal du ind på kassen? Skal du af på kassen? Du lukker røven, snotvalg. Du lukker røven, snotvalg. Skat, gider du ikke lige, du får lige nogle penge, og så hvis du lige gider at gå ned efter noget mælk. En rigtig mand, der slår på kvinder og børn. En rigtig mand er sgu da ikke nogen tøs. Kan vi ikke lige... Luk røven, Marianne! Sådan en lille snotvalg af en tøs skal sgu da bare sættes på plads, mand. Det er jo det, du vil have, vi skal ikke? sætte os ind lige nu. Prøv lige at se her, mand. Prøv Prøv lige at se her. Det er fandme da ikke mig, der er galt på den, mand. Slip min søn! Han er syg! Slip ham! Det stopper her, John! Ud med dig! Luk røven, Marianne. Jeg mener det ud! Kæft, mand. Du kan eddermame. Forsvind! Du får eddermame, mand. Det er en møglur. Farvel! Men want to change the world.